Så skal vi i gang med de sidste vindueskarme, og jeg starter med den her gang at slette væggen, indervæggen, og så må jeg se, om jeg ikke kan få tegnet væggen igen ved at ramme ind fra højdepunktet her. De ser, om det passer. Det skulle det gøre der. Nej, det lader ikke til. Højden er rigtig. Prøv lige se igen. Og den skal selvfølgelig helt ind i hjørnen. Det er derfor, den ikke passer. Jeg skal lige have drejet den rundt, så jeg kan se ind i hjørnen. Sådan der. Og så skulle jeg kunne... jeg tager lige... Jeg mangler lige et målepunkt. Må ikke, jeg kan gøre det sådan her. Så fik jeg den øverste del på, og jeg skal lige slette den nederste så. Og så er det egentlig bare sådan lidt kedeligt trykke arbejde. Det sværeste det er nok at få de der, der tror jeg heller jeg må skrive højden på. Og vi går. Og vi kan godt tage. Vi skal lige have den i gulvet også. Det kan jeg så... jo, det kan jeg godt. Ja, det er lidt lettere ved dem, der ikke svæver. Jeg tror lige, prøv at se, om jeg kan få gjort vinduet. Om jeg kan komme op og se toppen der, fordi det vil faktisk være den nemmeste. Så fik vi lukket den ind. Og det tror jeg også lige, jeg prøver at gøre her i den anden side. Nu lukker den nok formen igen. Og så mangler vi kun undersiden. Sådan, så blev det vindue færdigt. Og jeg tager lige og sletter de tre streger, jeg ved, jeg ikke skal bruge igen. Så kan vi lige bevæge os ind til døren herinde. Ja, der skulle jeg så bruge den streg alligevel. Skal jeg se, om jeg kan komme ind igennem glasset.
Og så er jeg vist når den begynder at opføre sig lidt tosset, så går jeg simpelthen ind, og så siger jeg bare, jeg vil gerne have en front view. Og så zoomer jeg ud, og så burde jeg kunne komme ind igen. Nu mangler jeg ikke så meget. Så er den faktisk færdig. Og hele væggen er færdig, og jeg kan nu slette de streger, jeg skal bruge. Så nu er huset ved at være færdigt. Der er selvfølgelig, kan man sige, de her foldedøre. Og man kan godt prøve at se, hvad sker der, hvis jeg nu tager og trækker dem i en 100 mm tykkelse. Det der sker, det er, at de får en tykkelse, men den trækker ligesom fronten ind, og man kan prøve at se, om man kan lukke fronten igen, men det kan lade sig gøre at få sådan der, den der kant på. Jeg er bare bange for, at med det samme, jeg visker de her ekstra streger ud, at den så... Nej, det gjorde den ikke, den blev der. Så lad os trække alle dem 10 mm ud. Eller 100 mm ud. Sådan der, og der skal selvfølgelig også være en eller anden form for fortykkelse på loftet, ja. Prøv lige at se, om jeg kan lukke siderne her på den her. Den kom godt nok langt nedad. Ja, spørgsmålet er, hvad tykkelse selve loftet her skal have. Fordi de fremgår ikke af tegningen, fordi snittet er lavet nede i døren, så man kan faktisk ikke se, hvad tykkelse den øverste del skal være heroppe, men det er jo SketchUp, så det er en skitse. Så jeg kan gå ind og sige, jamen i mit tilfælde, der laver vi ikke nogen der laver vi ikke nogen tykkelse på. Vi kan lave måske tykkelsen imellem de to punkter der. Sådan der. Det ser vist forholdsvis realistisk ud. Og så skulle jeg lige have lukket alle siderne her foran. Og det gør jeg med to streger. Skal vi se, om det er nok. Og så skal jeg lige have visket. Nu forsvandt mine mellempunkter. Og så skal jeg lige vise, der er faktisk sådan en midpoint funktion i SketchUp. Så man kan godt lave de her, uden at skulle til at ind og have hjælpestreger. Så skal jeg lige tænke mig om, hvad sker der med den her? Jeg tror, jeg viskede den forkerte ramme ud. Den her ramme. Den der skal fortsætte derop. Nu lavede en sjov ting. Så mens jeg sidder og roder med det, så kan jeg lige vende. Så lykkedes det vist at få rettet alle hullerne. Det, der er lidt irriterende ved huset lige nu, synes jeg, det er, at det har en forskellig farve. Og jeg tager lige og vælger det hele igen, og så giver det
en farve herinde under de her color names, og allernederst, så er der faktisk nogle forskellige kronorange. Vi kan give det den, tror jeg, der vil passe godt. Sådan, får jeg har hele huset fået den farve. Klikker lige væk fra huset igen, og så er jeg så nødt til at gå ind og give min vinduer en gennemsigtighed igen. Sådan der. Og der er nogle hjælpestreger, der ikke er visket ud endnu. Så det var godt, jeg kom om på bagsiden her. Men huset vil være, der mangler faktisk kun tag og terrasse. Og 4 minutter tilbage til at lave det. Taget tager jeg simpelthen og tegner rundt. Så jeg tegner bare hele vejen rundt. Det er jo et nedsigtende tag, så jeg skal lige sørge for, at det bliver rykket 10 cm ned. Det er lidt halvsvært. Så faktisk det jeg gør, det er, at jeg sænker taget. Nu skal jeg lige tænke mig om, det er hvis 400 mm det skulle sænkes ned. Og så laver jeg simpelthen nyt. Fordi det her, det var taget inde i huset. Og det andet tag her, det er den lille kant, der er på taget. Så hvis jeg går ind i mit hus nu, så kan man så se, hvordan det vil se ud indvendigt. Få en lille fornemmelse af det. Hvordan kunne huset se ud indvendigt. Og hvis jeg lige går tilbage i det udvendige, så kan man se, hvordan huset ser ud udvendigt. Jeg mangler kun terrassen. Terrassen skal jeg lige have målene på. Den er 3 meter ud, og så er den 9 meter hen, og helt tilbage til slut igen. Så jeg skynder mig lige at tegne terrassen. Og jeg tegner den bare som en firkant, der er 20 meter høj. Så jeg tager altså den her, så skulle jeg køre ud af den akse. 3.000 og 9.000 og tilbage. Nu skal jeg se, om jeg rammer aksen. Den er den grønne. Skal vi gætte på, at det er 7.500. Det var det ikke. Eller var det? Nej. Det var det ikke. Det var det, men den er, som man kan se, skæv. Så jeg prøver lige igen. ¥3.000 ¥9.000 ¥7.500 og tilbage igen, og så skal terrassen bare hæves 20 cm eller 200 mm, og huset er færdigt, og man kan nu vælge at præsentere det med skygger for eksempel. Ved at slå shadows til der, finde et eller andet tidspunkt, man synes, der kaster gode skygger, og selvfølgelig vælge den stil, som man som synes bedst præsenterer huset. Vi kan vælge en sketchy stilart. Måske er det bare den øverste heroppe, som præsenterer det lille hus på den bedst mulige måde. Og det afslutter SketchUp arkitektur tutorial.